Scrum Master e-læring er et Scrum Master kursus baseret på vores adaptive e-læringsplatform Area 9. Det er et Scrum Master kursus, som alle andre Scrum Master kursus, der lærer dig omkring rollen som Scrum Master, og vi gør dig klar til Scrum Master certificering gennem scrum.org, den der hedder PSM1, Professional Scrum Master 1, som er en af de mest anerkendte Scrum Master certificeringer i verden. Det er baseret på vores adaptive e-læringsplatform, som bruger forskellige typer medier til at sørge for, at du forstået materiale på en rigtig god måde. Det er en kombination af video, lyd, tekst, billeder, øvelser, så på den måde får du brugt forskellige måder at lære tingene på, og får det rigtig godt ind under huden. Vi snakker om alt, hvad vi har på et normalt Scrum Master kursus, altså omkring det med at facilitere teams, vi snakker roller, ansvar, nedbrydning og opgaver, vi kommer ind på forskellige best practices til at drive teams, og gør dig i bund og grund klar til hele certificeringen som Scrum Master. Så jeg håber, du vil tage rigtig godt imod vores Scrum Master som e-læringsplatform på vores adaptive AI-baserede læringsplatform Area 9. God fornøjelse.